Mit indlæg i dag, det handler altså om nogle måder, der allerede findes, hvorpå man kan foregribe nogle af de her problemer med ophavsretskrænkelse, som vi i e-læring, som vi har hørt om i dag, eller skal høre mere om i dag også. Jeg skal nemlig tale om det, der hedder Open Access-bevægelsen, og så om de licenser, der hedder Creative Commons-licenser. Og allerførst vil jeg faktisk lige prøve at tale lidt nærmere om, hvad vi egentlig forstår ved Open Access. De fleste kender sikkert ordet, men hvad betyder det sådan helt bestemt, eller hvad mener vi når vi taler om Open Access? Der er nogle grundtræk, som alt Open Access-litteratur eller alle Open Access-værker de deler. Det er altså det er digitalt, og det er noget, der er online, det er noget, der er gratis, og det er noget, som er uden adgangsbegrænsning. Og så er det altså også noget, der ikke krænker ophavsretten. Og det vil jeg så vende tilbage til senere, lige det sidste punkt her. Og så i sammenhæng med forskning og undervisning, så er Open Access altså i grove træk to fremgangsmåder for publicering. Det ene det er det, man kalder repositories, og det andet det er det, man kalder Open Access Journals. Repositories, det skal man forstå som en slags, man kan kalde dem arkiver, eller man kunne kalde dem sådan lagerplads for viden. Mens at Open Access Journals, det er, det er tidsskrifter, som vi kender dem. Bortset fra, altså, at man ikke skal have abonnement, eller man ikke skal betale adgangsgebyr, og man ikke skal være medlem af et eller andet for at få adgang til de her tidsskrifter. Man kan også sige, at sådan tommelfingerreglen for hvad forskellen på, hvad repositories og open access journals er, det er, at repositories de er ikke peer-reviewed, altså de er ikke fagfælligt bedømte, og open access journals de er som tommelfingerregel peer-reviewed. Nu kan jeg godt begynde at bruge mine slides, men hvis der er nogen, der har lyst til at vide mere om open access, i sidste uge, så er der kommet en hjemmeside, der hedder open-access.dk, som man kan gå ind og se, og så kan man se, hvad de forskellige forskningsinstitutioner i Danmark, hvad de har som open access politik, og om de eventuelt har sådan nogle repositories, som jeg lige har talt om. Og der er også og det er Danmarks Elektroniske Fag- og Forskningsbibliotek, der har den her hjemmeside sammen med det, der hedder Open Access-netværket. Og de har også, Danmarks Elektroniske Fag- og Forskningsbibliotek, de har også udgivet en rapport for nylig, hvor de ser på, om hvilke økonomiske fordele. Ah. Så er der Open Access. Dejligt, ja. Så det var lige, hvad jeg skulle bruge her. Det er meget nemmere, når det står sådan her, end at stå og forklare det hele. Der er en rapport om, hvilke økonomiske fordele der er ved at bruge Open Access-modeller. Og så er der også det europæiske forskningsråd, de har også nogle retningslinjer om, hvor de siger, at det er ønskværdigt osv., at sørge for, at der i europæiske forskningsinstitutioner kommer nogle Open Access-repositories for at styrke videndelingen osv., og få adgang til offentligheden kan få adgang til forskningsresultater og den slags. Nu har jeg så taget nogle eksempler med her i dag på forskellige tilgange til open access publicering. Mit første eksempel, det er det her, det er simpelthen Wellcome Trust, som var meget tidligt ude med at formulere en open access politik. Det har de gjort siden 2003 i hvert fald. Det de så siger, det er, at de vil gerne have, at forskere, der modtager bevillinger fra Wellcome Trust, de på en eller anden måde, eller de forventer, at de her forskere, de tilgængeliggør deres forskning på en måde, så den er gratis for offentligheden. Og de siger ikke, Wellcome Trust siger ikke noget om, hvilke kanaler præcist det skal komme ud i. Det skal bare være en eller anden form for open access kanal, eller det skal være efter open access modellen. Så er der et andet eksempel, jeg har taget med. Det er simpelthen bare et tidsskrift, American Studies Journal. Det er bare et tidsskrift, sådan som vi kender det. Men det er et open access tidsskrift. Så det vil sige, altså når vi går ind her, så behøver vi ikke at abonnere, vi behøver ikke at betale for at se artiklerne. Vi kan simpelthen bare klikke os ind på fulltekst, og så er den der. Vi behøver ikke at være medlemmer eller logge os ind på nogen som helst måde. Så har jeg taget et eksempel her med fra Harvard University, som formulerede en open access politik her i sidste år. Og de har så lavet det her repository, som det er meningen, at alle forskere ved Harvard University skal lægge materiale ind på. Det kan man se, at der så også nogle af dem, der har gjort, især på Faculty of Arts and Sciences. Ikke så mange de andre steder,
Men når man så går ind her, så kan man så gå ind og kigge. Så er der for eksempel en artikel her om algoritmer. Der er så en abstract eller et resume om artiklen, men man kan så også se, at dernede under access status, så kan man se, ifølge forfatteren til den her artikel, så ønsker han altså ikke, at der skal være adgang til den fulde artikel gennem det her i Howard's repository. Men derimod kan man se, at der er et link til, hvor at den publicerede artikel ligger. Så kan man klikke sig derhen. Og der kan man så se, her ligger artiklen så under Science Direct. Og så er det så, man kan se, hvis man vil se den fulde artikel her, så er det her ikke en open access journal. Der kan man så betale purchase the full text article. Den kan man så putte ned i sin indkøbskurv her. Sådan kan man altså også gøre det. Man kan sige, der er, så i Howard University's repository, der ligger noget, men ikke det hele. Så har vi i Danmark CBS. De har også formuleret en open access politik, og de har også lavet sådan et repository, hvor der ligger... I øjeblikket ligger der en masse working papers og afhandlinger og det der preprints. Det hedder Open Archive at CBS. Og det er altså et fulltekst repository. Det vil sige, at alt det hele bliver frit tilgængeligt for offentligheden. Så kan man så spørge, hvad er det, der er så godt ved open access? Hvorfor skal vi have det? Og der er umiddelbart nogle fordele. Altså først og fremmest, så kan man sige, at det simpelthen øger tilgængeligheden af ny viden, både for forskere og fagfæller, men også for offentligheden, og det er en effektiv udbredelse af forskning. Og det er jo godt for forskerne og institutionerne, for så kommer der flere læsere. Og så kan man sige, at der er nogle økonomiske fordele. Samfundet sparer penge ved, at universiteterne de slipper for at skulle betale store beløb for at abonnere på tidsskrifter, hvor i deres egne forskere måske bidrager ganske gratis. Der er også nogle indvendinger, man som regel hører imod open access-modellen. Der er kvalitetsspørgsmålet, som tit bliver taget op. Kan det virkelig være, er det virkelig muligt at opretholde de samme standarder i open access journals, som det er i sådan traditionelle tidsskrifter? Og der vil jeg sige ja, umiddelbart ja, fordi man kan lige så vel have peer review i en open access, et open access tidsskrift, som i et traditionelt tidsskrift. Så er det andet spørgsmål, det er nemlig om hvorvidt at ophavsmænd får krænket deres rettigheder, når deres værker gøres tilgængelige på den her under open access-modellen. Og det vil jeg sige nej til, fordi de værker, der lægges ud under open access, det er enten værker, som allerede er i the public domain, altså det vil sige, hvor at rettighederne er udløbet, eller også så kommer værkerne kun, bliver de kun gjort tilgængeligt med open access efter aftale med ophavsmanden. Og de værker her, de lægges så ud under en eller anden licens, der angiver, hvilke vilkår for brug de ligger derunder. Og det bringer mig så videre til anden del af mit indlæg i dag. Det er nemlig det, der handler om Creative Commons-licenser. Inden jeg begynder at tale om dem, så vil jeg lige understrege, at der er jo altså ikke noget nyt i at lave licenser. Det har man altid kunnet gøre, og det kan man stadigvæk lave sin helt egen licens for, hvordan man vil have brugere, eller hvilke vilkår brugere må bruge ens værker under. Men det smarte, eller det nye og det smarte ved Creative Commons licenser, det er altså, at vi har nogle standardiserede licenser, som også kan bruges globalt, og så er de ret pædagogisk opbygget. De er formuleret meget lige til, og der er sådan flotte piktogrammer, man kan sætte ind på sin hjemmeside og så videre, der forklarer brugerne, hvad de må og ikke må. Og de her Creative Commons licenser, de har altså eksisteret siden 2001. Og i 2005, så blev Creative Commons Danmark etableret. Der kan man så, hvis man vil udgive noget under en Creative Commons licens, så kan man så gå ind her på Creative Commons Danmark, og man kan så finde sig en passende licens. Altså det, man skal forstå det på den måde, som at man ligesom gradbøjer sine rettigheder, i stedet for at påberåbe sig alle de rettigheder, man har som ophavsmand. Så siger vi, jeg afskriver mig altså nogle rettigheder, så i stedet for at sige, som man altid læser, all rights reserved, så siger jeg, some rights reserved. Der er nogle rettigheder, jeg gerne vil beholde, men der er også nogle, jeg gerne vil give afkald på. Og de Creative Commons-licenserne, de opererer så med fire forskellige grundvilkår, når man så skal vælge en licens. Enten kan man sammensætte en licens selv, eller også er der seks forskellige grundlicenser. Og det er så de forskellige fire vilkår, man ligesom kombinerer. Det er, enten ønsker jeg at blive navngivet, ønsker jeg, at brugeren skal forbydes at bruge kommerciel brug af mit værk, og ønsker jeg, at der ikke skal være nogen bearbejdelser af mit værk, og ønsker jeg, at værket skal deles på samme vilkår, som jeg deler mit værk. Altså når det er blevet brugt i et andet værk, skal det så det andet værk også udgives og deles på samme vilkår.
Og hvis vi så lige kigger på den mindst restriktive licens allerførst, så er det så kommer man så ind her, og så kan man tage den tekst og lægge ind på sin hjemmeside her. Det er den, som hedder navngivningslicensen. Og når der så kommer en bruger ind på ens hjemmeside, så får han de her piktogrammer, der fortæller ham, hvad han må og hvad han ikke må. Der står meget klart, hvis du vil bruge mit værk, det må du gerne, men jeg vil have, at du skal kreditere værket med mit navn, og så ellers må du bruge den, som du har lyst. Så som grundlag for det her, der ligesom er den pædagogiske side af licenserne, der bare fortæller den almindelige bruger, hvad han må og ikke må, så er der så altså bagved den bagvedliggende juridiske tekst, som er den egentlige licens, den ser så sådan her ud, og den kan man også se inde på Creative Commons Danmarks hjemmeside. Hvis vi så skal se den anden ende af spektret, så den mest restriktive Creative Commons licens, den ser sådan her ud, og det er den, der hedder navngivelse, ikke kommerciel, ingen bearbejdelse. Så det er altså, igen siger man, at du må gerne fremstille eksemplarer og tilgængeliggøre mit værk, men jeg skal navngives, og der må ikke være kommerciel brug af værket, og der må heller ikke være nogen bearbejdelser af mit værk. Så det er altså den mest restriktive af Creative Commons licenserne. Creative Commons licenserne, de er ret hurtigt blevet meget udbredt i verden. De er blevet oversat til rigtig mange sprog, og der findes i øjeblikket i hvert fald over 130 millioner værker, der er blevet publiceret på den her måde. Så det har virket ligesom at lave den der type standardlicenser, som er så pædagogisk og let forståelige. Jeg har taget nogle eksempler med for lige sådan at for sådan afslutningsvis at illustrere sådan spændviden af Creative Commons licenserne. De kommer ikke helt fra forskningsverdenen, men man kan sige, de kommer fra tærskelen af forskningsverdenen. Det første eksempel, det er den her. Det er Free Beer-projektet, som den danske kunstnergruppe Superflex lavede i samarbejde med en gruppe studerende ved IT-universitetet. Det gik ud på projektet her. Det gik ud på dels at brygge noget øl, og dels at lave en hjemmeside, der hørte til projektet her. Og det, som de så gjorde, Superflex og de studerende, det var, at de simpelthen udgav, for det første udgav de opskriften til øllen under en Creative Commons licens, og så udgav de så etiketten her under en Creative Commons licens. Man kan se, at den står under en Attribution Share Alike licens. Og så er ideen så, at folk i hele verden, de kan brygge den samme øl, og så kan de printe den her etiket ud, og så har alle lavet deres egen free beer. Og det er der blevet gjort rigtig meget. Han er blevet lavet over hele verden, og jeg tror den mest kendte der har udtalt sig om den, det er den brasilianske miljøminister, som udtalte, at det er ikke bare en free beer, det er også en utrolig god øl. Så det var jo, så kan man ikke få bedre ros. Et andet eksempel, jeg har taget med i dag på nogen, der bruger nogen, der har brugt Creative Commons licenser til at publicere deres værker under Creative Commons licenser, det er simpelthen Al Jazeera TV-kanalen, som har lavet et Creative Commons repository. Og her siger de, at de har valgt at udgive det her footage fra Gaza-området under en Creative Commons licens, som gør det muligt for brugere både at have kommerciel og ikke kommerciel brug af de her værker. Ophavsmændene skal bare navngives. Og det siger de så også, Al Jazeera siger selv, at de har valgt at bruge den her licens, fordi det gør det simpelthen meget mere simpelt at bruge det materiale her i videre formidling af, hvad de har set, der sker i Gaza-området. Det var så mit sidste eksempel her i dag. Jeg håber, at jeg med mit indlæg her, det har givet en eller anden form for overblik, det var i hvert fald hensigten, et overblik over de muligheder, som Open Access-modellen den giver, og også over, hvordan Creative Commons-licenser de kan hjælpe med til på en eller anden måde at skræddersy de friheder, man som forsker ønsker at give brugerne af de værker og den viden, som man generøst stiller til rådighed for offentligheden. Tak. Stina, inden du går ned, lige et enkelt spørgsmål. Jeg har nemlig lov til at spørge nu, det har I ikke. Ja. Vi må vente til kl. 12. Du beskriver den her med meget, meget stor begejstring og glæde, hvordan det bliver brugt, også de her Creative Commons. Kan du sige noget om praksis i forhold til, hvis man nu
bruger materiale, men ikke overholder de pålæg, der er fra personen, der har lavet det, altså som har ophavsretten, og har lagt det ud med nogle begrænsninger. Hvis de begrænsninger bliver overtrådt, ligesom, hvad er erfaringer og praksis med det, hvis der er nogen? Altså man kan jo sige, så står man i samme situation, som hver anden ophavsmand gør, fordi det er jo noget, de her licenser bygger jo ligesom på ophavsretten. Så man står bare som ophavsmand, og så siger man, jamen jeg har alle de her rettigheder, men så giver jeg afkald på nogle af dem, og men jeg har i princippet stadigvæk de her nogle rettigheder tilbage i værket. Og der, så står man ligesom tilbage, så må man jo altså sagsøge dem. Der er jo ikke så meget andet at gøre. Ja, men er der nogen praksis allerede i forhold til det? Vi hørte jo på Henrik Olsen i det første indlæg, at der er en masse regler, og der er en masse ting, man ikke må og sådan noget. Men som regel bliver det ikke opdaget. Nej, altså det er jo lidt ligesom, man kan sige, det er det samme her. Ikke? Altså der er rigtig meget, der ikke bliver opdaget. Og man kan også sige, at det er en måde at imødekomme det med, at lave sådan en licens, så viser man også, at jamen, jeg ved godt, at de gør det måske nok alligevel. Altså, men kan I så i det mindste ikke bare kreditere mig? Altså, så det er, man kan sige, at det er en måde at imødekomme, at der er en ny generation, der er på vej, der har en anden måde at bruge de digitale medier på, og en anden måde at bruge. Og løser forhold til andres ophavsret måske, og ejendomsret, det ved jeg ikke, det kan vi jo diskutere senere. Ja. Men du skal i hvert fald have forløbet tak.